Spillet om tronen, du har ingen chance, for jeg er rig, liberal alliance. Justus Lipsius-bygningen er opkaldt efter en belgisk forfatter og filosof. Og Justus Lipsius-bygningen har det her, at det europæiske råd samt ministerrådet sidder. Inde i den her bygning, der bliver diskuteret forskellige problemstillinger. Det kan være alt fra miljø til finans. Hvert medlemsland har en repræsentant, dog er stemmevægten forskelligt, alt afhængig efter, hvor stort landet er. For eksempel har Danmark 7 i stemmevægt, mens Tyskland har 29 i stemmevægt. Den nuværende danske kommissær er for klima og hedder Connie Hedegaard. Den nye danske kommissær kommer til at være Margrethe Vestager. I kommissionen har man initiativret til lovgivningsforslag. Det er altså herinde, at man udarbejder lovforslag, før at de kommer til afstemning i ministerrådet og i Europaparlamentet. Jean-Claude Juncker har i sin nye kommission valgt 7 næstformænd, som skal hjælpe ham med at holde snor i de andre europæiske eller EU-lande. Udover at man her i Europakommissionen har initiativretten til lovforslag, skal man også her holde øje med, at EU's traktatgrundlag bliver overholdt af de respektive medlemslande. Efter at kommissionen har udarbejdet et lovforslag, kommer det her til Justus Lipsius-bygningen. Det er ministerrådet, der skal lave en afstemning omkring det her. Og i ministerrådet, der sidder nogen med nogle faglige kompetencer, altså nogle ministre. Hvis vi for eksempel har en case omkring klima, er det klimaministeren for Danmark, der kommer og repræsenterer det danske. Det vil sige, at det er en mellemstatslig måde, det bliver gjort på, fordi at klimaministeren for Danmark repræsenterer de danske holdninger. Her i Europakommissionen har man altså mange forskellige roller. Man skal også drive integrationen i EU fremad, samtidig med, at man skal være neutrale i administrationen og mægle mellem medlemslandene og dermed finde en fælles holdning til konkrete spørgsmål. Ja, Karl den Store, han er blevet kaldt Europas fader, eftersom han har lavet grundlaget for sådan, Tyskland og Englands statsdannelse, som i høj grad er en stor del af Europa. Og herinde der sidder generaldirektoraterne for økonomiske og finansielle anliggender. Der sidder generaldirektoratet for handel og generaldirektoraterne for udvidelse, som alt sammen er en del af kommissionen. Kommissionen er opdelt i de her såkaldte generaldirektorater, der svarer til de danske ministerier. Og internt i kommissionen udarbejdes de her forslag af kommissionens embedsmænd fra det relevante generaldirektorat. Og når forslaget så udformes, så sendes det så videre gennem kommissionen, eventuelt til andre generaldirektorater, som det her forslag eventuelt kan berøre på nogen måde. Og når forslaget så er komplet udarbejdet, sendes det så videre til ministerrådet til vedtagelse eller viderebehandling. Ja, som vi ser i parlamentet, så er det opbygget på den måde, at der er 751 medlemmer. Medlemmerne er delt op i en osteklokke-formation, hvor du har socialisterne i den ene afdeling, mens liberalister eller anden ideologi er i andre afdelinger. Så det vil sige, at det er overstatsligt, og det er derfor uafhængigt af landets respektive idéer og hvad man egentlig gerne vil. Man har at gøre med, at du opdeler fraktioner, hvor du så inden for fraktionen, for eksempel socialismen, har en blanding mellem landene, der så prøver at skabe den mest lukrative idé for socialister. Altså, ja. Derudover så har vi 13 medlemmer i Danmark af parlamentet, og de er jo som sagt uafhængige, så det er ikke sådan, at de er en fraktion mod eksempelvis Tyskland eller sådan noget. Derudover så har Tyskland en del flere medlemmer end Danmark, og det er sådan lidt det opvejes med, hvor stort landet er geografisk og indbyggermæssigt. Yes. Ja, når et forslag så kommer fra kommissionen, og det kommer ind til parlamentet, så skal det til afstemning, ligesom vi har i ministerrådet, som vi har forklaret om tidligere. Her, hvis det så bliver afvist, så kører det igen tilbage til kommissionen, eller hvis det bliver godtaget, så skal man stadigvæk vente på anerkendelse fra rådet, hvor i at man så finder en samlet beslutning. Så det kan godt være lidt kringlet at forstå, men hvis det bliver
godtaget her og i ministerrådet, så fører det videre i processen. Hvis det bliver afslået, så kommer det tilbage til kommissionen, og så omformulerer de spørgsmål, eller finder nogle problemstillinger, som skal løses eller sådan noget.